Hej og velkommen til endnu en fredag. Den her gang følger vi op på det, vi snakkede om sidste uge, nemlig mobilitet. Mere specifikt tager vi fat i hoften og ankel. Men ikke bare mobilitet, som vi kender det før i tiden. Det er mobilitet, der hedder kontrolleret bevægelse. Det vil sige det her med rent faktisk at kunne styre den bevægelse, du gerne vil ind i. Netop fordi, at det vi snakkede om sidste gang var konceptet body mapping, så skal vi tænke på alt, vi skal lære nu som en ny bevægelse, der skal ind på kortet, altså vores egen kropsforståelse af, hvordan vi bevæger os. Vi skal anvende delbevægelser af den ønskede slutbevægelse, det vil sige, at vi vil gerne være god til et squat, så tager vi udgangspunkt i at trække os selv ind i de positioner, vi skal kunne i et squat. For lige at tage fat i squatet, så har vi en hofte, der skal arbejde, vi har et knæ, der skal bøje, og vi har et ankel, der skal bøje. De to mest udskilte ting i forhold til mobilitet er oftest hoften, det her med at få usmidige hofter, så man hiver og strækker i hoftebøjen alt, hvad man kan, og anklerne, så man prøver at presse længere og længere ind over foden, så meget som muligt. Så for at blive bedre til at kontrollere de her yderpositioner, skal I efter en generel opvarmning tage udgangspunkt i at styre bevægelsen. Så hvis vi starter med anklerne, så er de fleste, der anvender den her metode, hvor man prøver at presse den frem for at få bedre mobilitet. Det man kan gøre, netop for at lære hjernen, at det er okay at komme ind i den her yderposition, det er i stedet for at prøve at trække den op. Så hvis vi blander de her to delelementer, så vi siger, skub frem, nu har du en position, se om du kan trække tæerne op, se om du kan holde den der, og se om du kan trække det hele vejen op. Så du må gerne mærke, at det spænder en lille smule her, fordi du aktivt bruger musklerne på forsiden til at hive den op, så kroppen bliver mere bekvem ved rent faktisk at kunne trække ind i den her position, fordi den er stærk i den position. Det samme kan vi gøre med hoften, og den position, du gerne vil have i hoften i et squat, befinder sig hernede omkring, det vil sige ballerne godt under knæhøjde. Så når først vi har den her position, kan bevæge os en lille smule rundt. Kan vi stående aktivt trække op i den position. Fordelen ved at lave en øvelse som den her, er at du har mange delelementer indenover, som minder mere om squattet. Eksempelvis har vi også anklen, der bliver trukket op. Knæet, der kommer op. Det er en position, som vi får det der flotte squat. Vi har i modsatte side en hofte, der åbner op. En balle, der spænder frem, så her får vi egentlig godt trykket frem. Når vi så samtidig gør dem, så støtter vi også op, fordi vi gerne vil, når vi har kørt den ene side, hoppe over til den anden side og køre det. Så vi bruger begge positioner i squattet, både topposition, hvor vi får ballespændet, og bundposition, hvor vi trykker hoften sammen. Så vi arbejder dynamisk, det vil sige, at der er rent faktisk bevægelse på. Vi kan godt supersætte både et stræk med det aktive spænd, men det skal bare være kontrolleret. I alle stræk, vi laver, skal der være et eller andet element af muskelspænd hen over ledet. I skal bevæge os, så skal I prøve at arbejde i at genkende den nye mobilitet. Så det vil sige, at hver gang I kommer ud i en ny yderposition, skal I arbejde på at kunne trække musklen op i den nye yderposition. Det her aktive hjælp, jeg laver med hånden, kan også anvendes, når først I er i gang, til at trække selv derop og prøve at slippe. Stille og roligt bliver bedre og bedre til at være stærke i udgangs- eller i yderpositionerne. Tag altid udgangspunkt i, at vi arbejder med led og ikke muskler. Så det vil sige, når først vi har den her op, skal I huske, at den også kan være herude. Når først vi har ledet herop, kan vi både ud og rotere og ind og rotere. Alting vil give et nyt spænd i hoften, der vil være med til på jeres kropskort, som vi snakkede om i sidste uge, og udarbejde sådan en lidt større forståelse af, hvordan I bevæger jer. Når forståelsen bliver tilpas stor, bliver bevægeligheden og mobiliteten også meget bedre. Tak for i dag.